lidt for koldt, synes jeg. Ja, det har du ret i. Og det er ikke så solrigt, som jeg havde håbet på. Det er godt, vi skal syde på så. Ja, det er godt. Og vi skal jo køre med tog, men synes, vi skal kalde det noget andet. Ja. Måske vi skal på glamping ja. I togvogn, eller måske vi skal på krydstogt ja. På skinner. Jeg kan godt lide togt. Ja, togt. Vi skal på togt. Europa togt. Skal vi finde ud af, hvor vi skal hen? Ja, lad os finde sporet. 58, Helsingborg. Men den står ikke på endnu. Prøv lige at kigge videre. Hvad hedder det? Har de ikke noget? Det er svært billetsalg længere. Lige at finde ud af. Det er jo svært at finde ud af, hvilken perron man skal fra, når man ikke skal med S2. Så der var den store lufthavnstavle. Okay. Åh oh, ja. Ja. Nej. Nu kom den på. Spor 5. Det kan vi godt finde ud af. Jeg synes, toget, det er godt. Det der, det kører kun til Sverige. Det er godt nok mange tasker, du har med, hva'? Ja. Og udstyr. Ja. Og du har også klædt på, som om vi skal på Interrail. Jamen, jeg tænkte praktisk. Er det ikke det, når man skal sidde i tog? Jeg skal ikke lige en, der skal på Interrail. Kunne se, jeg har taget kørehandskerne på og rullekufferten. Det skal være pænt, det skal ikke være praktisk. Nå, men det bliver synd. Du ikke har taget nogen med, der kan hjælpe dig med at bære alle de tasker, hva'? Jeg har hænderne fulde, så nu går vi. Nu sidder man måske og tænker, hvad foregår der? Ja, der sker det, vi er på vej ud i Europa med tog, for det er åbenbart det nye sort. Men vi starter lige med begyndelsen. Vi har besluttet, at vi gerne vil lave et rejseprogram. Det bliver pis fedt, og vi vil gerne have, at det bliver jer to, for I er rigtig gode til at tage sammen ud og få en masse gode oplevelser. Tanken er, at vi gør det med tog. Lige om lidt, så er der rigtig mange, der skal ud og skal ud og flyve, og så går man på Mondo, og så finder man en billig flybillet. Politikerne vil rigtig gerne have, at vi tager toget ofte. Inde på Københavns Rådhus har man et ønske om at få flere direkte forbindelser til store byer ude i København. Det var fordi Andreas ville godt spørge, om det mener, vi skal tage tog hele vejen. Det er kun med tog. Ja. Det er også sådan, jeg havde forstået. Det var Andreas, var ikke helt sikker. Ideen er, at vi sender jer ud med tog, og så skal vi undersøge, om I kan få en rigtig sommerferie. Om I kan finde noget sol, om I kan finde en strand, om I kan finde en storby, om I kan finde en skjult perle. Det er sikkert en god idé, Frederik. Det er en rigtig god idé. Det er så spændende, tænker jeg. Det er en vanvittig idé. Ja. Med tog. Der er en grund til, at folk flyver. Jeg har kun hørt, det er besværligt. Jeg har også kun hørt, det er besværligt. Det er et vanvittigt projekt. Hvornår har du sidst kørt med tog og tænkt, at det var en rar tur? Jamen, jeg har aldrig prøvet at rejse med tog. Det er forsinkelser. Forsinkelser, sporarbejde. Man sidder dårligt. Det tager lang tid, og der er ikke noget at spise. De har jo lukket den der vogn, hvor man kunne spise. Åh ja. Nej, det er et problem. Det er et problem. Vi skal have verdens største madpakke med. Det skal strække sammen jo så på en måde, så det bliver altså sådan en tur, som man ikke vil kunne lave med en flyver. Det er rigtigt. Altså, togturen er jo en del af rejsen. Så er togturen nødt til at være en del af rejsen, hvis det skal være fedt. Ja. Ligesom H.C. Andersen. Ja. At rejse er at leve, ikke? At rejse er at leve. Det må vi tage på os nu. Jeg ved ikke, om H.C. Andersen rejser med tog, tror du det? Jeg går ind og starter en computer op. Hvor vil vi gerne hen? Altså, det kan godt være, at vi skal opsætte nogle dommer for turen på en eller anden måde. Ja. Ja. Det vi gerne vil er at se noget undervejs, for ingen gider sidde i tog i 27 timer bare for at komme til Spanien. Vi vil se sol, strand, storby og en skjult perle på 3 dage. Lad os søge på nogle billetter. Ja. Ja. Okay, vi starter. Lad os starte med det, vi kender. DSB's netbutik. Hvad er det første, der dukker op? Tag toget til Paris, står der så. Okay. Okay, det gør vi. Hvad koster det at tage toget til Paris? I Frankrig? Ja. Det synes jeg. Det er den Paris. Lad os tage den Paris. Hvad siger den? Vi kan godt komme til Paris fra København. Ja. 3 skift. Den vil have, vi skal tage afsted fra København kl. 7.26, og så er vi der 21.07. Til gengæld koster det for at køre på anden klasse 3400 kroner fra 3400. Okay, så det tager lang tid og er dyrt. Til gengæld er det dyrt. Togbilletter er dyre, når man køber dem i sidste øjeblik, som vi gør. Hvis man er ude 2 til 3 måneder i forvejen, så er det altså noget billigere. Man kan også købe en Interrail-billet til en fast pris, men det gør vi ikke. For vi vil gerne bevise, at man godt bare lige kan købe en billet fra A til B. Nu siger jeg lige noget, ikke? Ja. Alle har været i Paris. Alle har været i Paris.
Jeg synes, det lyder rigtig spændende med de der nattog. Ja, ikke? Jo. Det er sådan lidt eksotisk. Ja, og plus, at man kommer frem. Selvom man sover. Man kommer frem, mens man sover, det kan måske noget. Ja. Så er det måske ikke så kedeligt at rejse på den måde, hvis man kan sove. Nej, det er det. Vi har fået et tip om, at Deutsche Bahns hjemmeside er et godt sted at starte, for de har et virkelig godt overblik over togrejser i Europa. Hvis vi gerne vil have sådan en coupé, en af de seje coupéer, ja, så koster det over 700 euro. Wow. Wow. Okay. Altså, hvis man booker gennem Deutsche Bahn. Det kan man få en god ferie for med et fly, vil jeg sige. Altså, ja. Man kom langt væk med fly. Ja. Vi tjekker også lige ÖBB, de østrigske statsbaners hjemmeside, bare for at se, om der var penge at spare ved at købe nattogsbilletterne direkte hos udbyderen. Og det kan vi godt få, og vi kan få førsteklassesbilletten, altså den, hvor man sover behageligt, til 450 euro. Den lupper vi da. Den tager vi. Ja. Det er rent detektivarbejde, det her, hva'? Jeg synes, det er meget tidskrævende. Ja. Okay, så ruten går fra København til Hamburg, og med nattog fra Hamburg til Basel i Schweiz. Fra Schweiz skal vi videre til Milano, og til slut til Nice. Den første del af rejsen er købt på forhånd, for der er en særlig nattogscoupé, som vi godt kunne tænke os at bo i. Billetterne til sidste del af turen skal vi prøve at købe undervejs, for at se, hvordan det fungerer. Jeg tror, det er 7, vi skal med her. Var det 7? Se en flot farve, den har. Og vi går ind her. I Deutsche Bahn toget. Og toilettet er unbenutbar. Det starter godt. Nå. Så 4 timer i det her tog. Så kører vi. Så er det nu. Tænk, hvis nu var der var nogen, der havde lavet noget musik, der passede til det her. Sådan en hymne eller sådan. Ja, en hymne til vores Europatur. Tog kan bruges på mange måder. Man kan lukke øjnene og prøve at ignorere alle de andre passagerer. Eller man kan pleje sit sociale gen og finde ud af, hvem de er. De andre. Dem, som frivilligt tager toget rundt i Europa. Jamen, jeg synes, at det altid er lidt bøvlet med at komme i lufthavnen og i god tid. Det tager jo næsten lige så lang tid, i hvert fald hvis man skulle til Berlin. Så det ville jeg aldrig gøre. It's way more sustainable, and it doesn't really take that much longer from door to door. And I would say it's also cheaper to travel if you book in advance. So for me, there are many reasons to travel by train. Vi bruger også tiden på at strække benene og kigge på faciliteterne i toget. Når der var kuffertstativer. Good. Ja, ja. Og det er jo det gode ved toget. Der kan vi have alt det bagage med, vi overhovedet kan slæve. Der er jo ikke nogen begrænsning om at rejse med toget. Man skal ikke betale ekstra. Nej, og vi kan tage alle de mærkelige ting med, vi vil i håndbagagen. Sakse, fyrværkeri, knive. Det bestemmer vi selv. Defekt unbenutbar. Det tegner ikke det så godt. Det tegner ikke godt, det her. Det bliver en lang tur, hvis ikke vi kan finde nogle toiletter, der virker. Toilet. Spændende. Nu vel. Har pænt og lyst. Hvad har vi her? Der så vi må ikke drikke vandet. Det havde vi heller ikke tænkt os. Der er et godt flow af vand. Der er egentlig okay plads. Kan du se det? Ja, man kan godt lige sidde der. Det er okay. Og hygge sig et øjeblik. Har dufter rent. Det hele taget betragtning. Toiletforholdene. Okay. Tre toiletbørster her. Tre toiletbørster. Det kan godt være, at salgsvognen er afskaffet, men i stedet kommer der en dame med en rygsæk fuld af kaffe og en form for cirkusbakke rundt og sælger snacks. Og vi siger jo ikke nej, for vi har jo ikke andre muligheder. Efter 4 timer i tog ankommer vi til første destination,
helt uden forsinkelser. Og Hamburg, den nordtyske by, er ikke til at komme udenom, hvis man rejser med tog. Hamburg er porten til Europa. 500.000 rejsende kommer gennem Hamburg hovedbanegård hver dag, og det gør den til en af de travleste stationer i Europa. Hamburg er også havneby med stort H. Det er den største havn i Tyskland. Selve havneområdet er arealmæssigt næsten lige så stort som hele København. Nå, så er det Hamburg. Så er de i Hamburg. Hold nu op. Ja, noget med højtalerne hernede. Ja, højtalerne er rigtig gode her i Hamburg. Det første, vi skal, det er, at vi skal have noget at spise. 100%. Hun har noget at spise. Ja. Fordi det var ikke imponerende, det udvalg, der var i toget. Den menneskelige 7-Eleven. Ja, den dame med bakken. Det kunne man ikke blive med af. Nej. Så vi skal finde et sted at smide taskerne. Ja, god idé. Og så skal vi have noget at spise. Af med dem. Go! Det er lige 30% mere kaotisk end vores egen hovedbanegård. Hvor blev taskepiktogrammet af? Jeg er sikker på, at det var den her vej. Det skal vi. Turist, det er os. Vi skal den vej. Vi gider ikke tage trapperne, vil vi tage rulletrapperne? Jo. I et rum, der lugter som om væggene er malet med tis, kommer vi af med vores bagage. Der. Så nu har vi frie hænder til sightseeing. Det er meget analogt, det her, hva'? Og så får man en nøgle. Hvad hvis den bliver væk? Ja. Er det med nøgle? Det er med old school nøgle. Der er låst. Kom, vi skal spise nu. Jeg tror, at der er... Hvad hedder det? Sådan en food court herovre. Det er jo gigantisk. Vi går bare herover. Kom. Banegårdens madmarked har mad fra alle verdens hjørner. Og flere duer, end man kan tælle. Vi har... Kom fået noget at spise. Ja. Vi er kommet af med taskerne. Ja. Og vi har fundet ud af, hvor nattog går fra. Ja. Så når vi styrer på det, nu skal vi ud og se Hamburg. Nu er vi klar til at opleve. Og opleve. Hamburg bliver kaldt Nordens Venedig. Det er rigtigt. Så vi skal ned omkring havneområdet. Jeg tænker, det er der, det flotte er. Ja. Og det spændende er. 100%. Hvis man som os kun har et par timer i Hamburg, så er Rådhuset en klassiker. Og et stensikkert postkortmotiv. Så det skal vi selvfølgelig se. Det er lidt større end det, vi har derhjemme. Ja. Men det har også taget noget længere tid at bygge. Okay. Altså fra de afholdt arkitektkonkurrencen til de havde et rådhus, der gik 43 år. 43? Ja, og der var en arkitektkonkurrence, og så var der nogle af 40 udkast til, hvordan det skulle se ud. Og så gik der lige nogle år, så var der en arkitektkonkurrence mere, og så var der 128 udkast til, hvordan rådhuset skulle se ud. Men nu står det der. Og flot er det også blevet. Og 128 udkast senere, det bliver da meget pænt. Ja. Efter rådhuset går turen til Sankt Nikolaj, eller ruinerne af Sankt Nikolaj-kirken, der i dag er et mindesmærke for ofrene for 2. verdenskrig. Det her er jo resterne af en meget flot gammel kirke, som lå her i Hamburg, lige indtil 2. verdenskrig. Åh, det er en af dem. Ja, det er en af dem. Nu er der ikke så meget tilbage, men det store gamle kirketårn ligger her stadigvæk. Det er 147 meter højt, og vi kan komme derop. Ja. Yes! Det bedste af det hele er måske, at der er en elevator. Ja. Vi skal slet ikke gå. Hold nu op. Wow. Det er jo godt, vi kom herop. Så har vi en idé om, hvad vej vi skal, fordi vi gerne vil ned til havnen. Nej, det er ikke det, vi kan. Lige få den der GPS til at fungere. Nej, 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 se nu der. Det er godt nok en vild udsigt. Vi sætter kurs mod havneområdet, der er et must, når man besøger Hamburg. Oh, nej, se nu der. Hvor fint. Og vand og kanaler og broer alle steder. Det er jo ikke en konkurrence, men Hamburg vinder altså, hvis det gælder om at have flest broer. Byen har omkring 2.500 broer. Det er flere end London, Amsterdam og Venedig tilsammen. Så måske Hamburg ikke er Nordens Venedig, men at Venedig i virkeligheden er Italiens Hamburg. Det er jo alt muligt havn, ikke? Det må man sige. Vi står lige ved det nybyggede koncerthus, som er rigtig fint. Derover ligger et eller andet, der ligner en form for raffinaderi. Ja. Så er der derover, det kan man se, det er containerhavnen med alle de der store skibe. Så er der turistbådene derude. Der foregår alt muligt her. Det er en gigantisk havn. Gigantisk havn. Det er faktisk den tredje største i Europa, hvis du godt det. Den tredje største havn. I hele Europa. I hele Europa. Det er kun Rotterdam og Antwerpen, der er større end den her. Det er vildt nok. Ja. Hamburgs gigantiske havn gemmer på en blanding af nyt og gammelt. Her finder man også koncertsalen Elbphilharmonie, der blev meget forsinket i byggeprocessen. Det skulle have kostet 570 millioner, men endte med at koste over 6 milliarder. Så håber jeg, at den har brugt meget. Ja,
Håber, de er glade for det. Ja. Inden vi skal videre ud i Europa, spiser vi aftensmad i koncertsalens restaurant, Størtebækker. De brygger deres egen øl, og restauranten har derfor adskillige ølsommelierer. Retterne er haute cuisine, blandet med tysk madtradition. Jeg har fået et stykke stort, flot torsk med rislingskum og noget kartoffelmos. Og så er der pølser i også. Det har jeg aldrig set i en fiskeret før. Hvis ikke det er det særlige tyske med retten. Det er torsk og pølser. Og så med noget kål på. Det var så Hamborg. Det var Hamborg på 8 timer. Ja. Ja. Det synes jeg var fint. Det var fint. Ja. Der var helt klart mere at se. Ja, det var der. Men vi skal nå 4 lande på 3 dage, så nu skal vi videre. Vi skal se, om vi kan finde et nattog nu. Ja. Det er lidt koldt nu, synes jeg. Ja. Står her og fryser nede på spor 14. Og det sker jo det, vi har lige været oppe i Deutsche Bahn-loungen, hvor man må komme ind og vente, hvis man har førsteklasses billetter. Men det viser sig, det har vi ikke. Vi bliver smidt ud. Vi bliver smidt ud igen, fordi vi skal rejse på anden klasse. Og det forstår jeg ikke, for det er nogle virkelig dyre billetter, jeg har købt til nattoget. Så jeg er meget spændt på, nu hvad det er for nogle billetter, jeg har købt. Skal vi sidde op og sove? Skal vi sidde op og sove? Er der en plads? Det er lige lidt for spændende, for det er så. Det næste stræk er 10 timer. Ja, om natten. Om natten. Ja. Det er træls at skulle sidde op. Den er godt nok lidt forsinket. Ja. Jeg ved godt, hvad 2 minutter det kan blive til. Ja. Så hurtigt 2 timer, ikke? Der kan hurtigt gå 2 timer. Ventetid er et vilkår, når man rejser med toget. Og man skal planlægge med forsinkelser, specielt i Tyskland. Og man skal være vågen. For da toget endelig ankommer, er det ikke det spor, som vi troede, det var. Så kom den. Så var det den. Men det kom på de forkerte spor. Der står München her. Nu bliver jeg en lille smule. Okay, vi skal finde togvogn 308. Du står der, Nightjet, der er den. 304, 305. 305, 307. Der er der ikke flere vogne. Der er der ikke. Vi kan ikke komme ind dernede. Måske vi skal spørge. Ja. Okay, 308. Han sagde lige dernede, den vej. Jeg synes ikke, at de her vogne ligner dem, der var på billederne, der blev bestilt. Nej, det er rigtigt. Jeg synes, de så pænere og nyere ud. Good evening. Hallo. 1, 2, 3. Okay, 308. Skal vi finde hvad? 31 og 35. Ikke her. Her. Ja, 31, 35. Det lyder rigtigt. Hvor skal vi så hen? Vi skal op ad. Altså. Det ligner et flytoilet. Skal vi være 2 mennesker derinde? What? Nej. Hvad er det her? Nej. Andreas. Vi siger auf Wiedersehen til Hamburg, som jo i princippet er en stor by. Men den er jo også lidt svær at komme udenom, når man kører med tog. Så vi synes godt, vi kan gøre det endnu bedre og finde en mere storbyagtig storby til vores liste et andet sted i Europa.